Jesus byder jer vores nye publikum velkommen. Det gode træ bærer gode frugter. KRLIGHEDSORD og gerninger. Mine børn, jeg byder jer velkommen til Kanal for en uformel bodfærdig gruppe inden for det verdensomspændende åndelige fællesskab af mine brødre og søstre, som ubetinget søger at gøre min faders vilje. Jeg er vinstokken, og I er grenene. Hvis I holder mine bud, vil I blive i min kærlighed og bære mig en frugt, for uden mig kan I intet gøre. Jeg byder også jeres tro og forståelse velkommen af, at ingen i himlen eller på jorden har autoritet til at gøre undtagelser fra den absolute gyldighed af mine ord i mit evangelium og mine bud. Derfor forrådte hyrderne, som omkring det 4. århundrede begyndte at introducere ændringer i betydningen af mine ord i katekismen i mit navn, men desværre har de endnu ikke omvendt sig fra denne synd. Desuden risikerede de endda frelsen for mange af mine troende, som stolede på at handle efter de falske lærdomme, enten personligt eller ved at godkende andre menneskers misgerninger, fordi det er meget svært eksplicit at omvende sig fra nogle gerninger som synd, som de højeste ledere i min kirke støtter. Men deltagerne i denne missionsbodsprogram lytter til min stemme og ønsker ikke kun at omvende sig fra deres egne synder, men også den glemte, kollektive ulydighed hos de kristne, som i høj grad skadede mine ords troværdighed. Derudover forsøger de at vække samvittigheden hos dem, der oprigtigt søger mit ansigt, og inviterer dem til at gøre det godt igen for nogle af de skader, som denne vantro forårsagede. Jeres lydighed vil forene jer med mit ønske om at genoprette min vingård til dens apostolske tilstand, så verden igen kan tro, at faderen har sendt mig. Vær modige, mine børn, for jeg er den gode hyrde. Så mit hellige hjerte og Marias ubesmittede hjerte, min mor, er jeres sikre tilflugtssted.